Fedtstoffer er en del af vores mad, der er stor bevågenhed om i disse år. Dels er det nu mere og mere sikkert, at det kun er fedt, der føder, og altså ikke kartofler, bananer, bolsjer osv. Dels er fedtstoffernes sammensætning en stor betydning for udvikling af hjerte-kar-sygdomme. Fælles for alle fedtstoffer er, at de er meget lidt polære og derfor ringe opløselige i vand. Derimod er de let opløselige i propanon, benzen, trichlormetan og andre upolære opløsningsmidler. Betegnelsen fedtstof anvendes i daglig tale især om triglycerider. Det er også den almindeligste type fedtstof i vores kost. Kemisk set er triglycerid en ester, det vil sige et stof, der dannet ud fra en reaktion mellem en carboxylsyre og en alkoholer under fraspaltning af vand. Triglycerider er ester opbygget af alkoholen propantirol, altså glycerin, og 3 carboxylsyrer med et stort antal carbonatomer. De carboxylsyrer, der indgår, kaldes normalt fedtsyre. En fedtsyre, der ofte indgår, er oktadensyre, altså stearinsyre. Men det kunne for eksempel også være cis-9-oktadekensyre, altså oliesyre. Eller for eksempel cis-9-12-oktadekadiensyre, altså linolsyre. Der forekommer et meget stort antal fedtsyrer med varierende antal carbonatomer, typisk 14, 16, 18 eller 20, og et varierende antal dobbeltbindinger, typisk 0, 1 eller 2. Der er jo plads til 3 fedtsyrer på et propantriol-molekyle, og normalt vil de være af forskellige slags. Fedtsyrer med dobbeltbindinger kaldes som omtalt umættede, da de for eksempel kan addere dihydrogen og dermed blive mættede. Når cis-9-oktadecensyre og cis-9-12-oktadekadiensyre således adderer en henholdsvis 2 dihydrogenmolekyler, bliver de mættede, idet de omdannes til oktadekansyre. Mættede fedtstoffer er faste ved stuetemperatur, og smør, svinefedt, kokosfedt, margarine osv. er der også rige på mættede fedtsyrer. De umættede fedtsyrer har lavere smeltepunkter og findes specielt i plante- og fiskeolier som f.eks. olivenolie, sojaolie, vindruekerneolie og sildeolie osv. At de mættede fedtstoffer har større tendens til at være faste, kan forklares med en større symmetri i molekylet. De mættede fedtstoffer falder lettere på plads i et krystalstruktur end de umættede. De anderledes bindingsvinkler i en eller nogle få af bindingerne hos de umættede fedtsyrer spolerer den symmetriske krystalstruktur. Molekylehastighederne, der skal til at nedbryde krystallen til en flydende fase, bliver altså mindre. Det gælder faktisk generelt, at alt andet lige er smeltepunktet og kogepunktet højere for aflange molekyler end for kuglerunde. Fedtstoffer er en vigtig energikilde for kroppen. Når 1 gram fedtstof forbrændes fuldstændigt til carbondioxid og vand, får kroppen tilført 39 kJ. Til sammenligning giver 1 gram protein kun 17 kJ, og 1 gram kulhydrat giver ligeledes 17 kJ. Fedtstof, der ikke forbrændes, oplagres i fedtdepoter i form af triglycerider. Tidligere troede man, at også kulhydrater, altså sukkerstoffer, omdannes til triglycerider i kroppen og oplagres i fedtdepoterne som sådanne. Det mener man ikke længere er tilfældet. En anden type fedtstoffer er steroider. Mest kendt er kolesterol, der ses på figur 45. Herudfra laver kroppen en del hormoner, f.eks. østrogen, testosteron, kostriol og andet, samt galdesalte. Kolesterol, der findes i alt dyrisk fedtvæv. Forhøjet kolesterolindhold i blodet mistænkes kraftigt for at øge risikoen for overforkalkning. Det er tvivlsomt, om kostens kolesterolindhold påvirker blodets kolesterolindhold, men derimod sænker en del umættede fedtsyrer kolesterolindholdet i blodet, og omvendt hæver mættede fedtsyrer det. Kolesterol findes navnlig i æggeblomme, smør, lever og ost. Kolesterolmolekyl er vist i figur 45. Bemærk, at strukturformlen er tegnet efter følgende regler. Hvert hjørne angiver et carbonatom. Hydrogenatomerne er ikke angivet. Bruger vi til sammenligning disse regler på det noget simplere molekyle cyklopropan, kan det angives på følgende 2 måder.